Hvad fanden sker der? Hvad fanden der sker? Hvad fanden sker der? Nej, nu hvad fanden sker der? Jeg ved, jeg skulle det, ikke. Det jeg har sagt hele tiden. Hvis der er nogen, der kan svare på, hvad fuck der sker, så er det sgu dig. Nå ja, men så skal de andre skulle også have det at vide. Jo. Jeg vil stå og fortælle dig det, og så ikke fortælle de andre, så skal du til at fortælle det. Så skal vi fortælle det. Luk lidt der. Fordi man kan ikke arbejde med åben dør. I kan ikke se det. Når døren er åben, så trækker det. Så lige Niklas Larsen lavede en video, hvor han blev klippet. Fuck, det gav mange views. Det kan godt være, at jeg skal klippe mig. Like den her video, hvis I synes, jeg skal blive klippet. Og dislike den, hvis I synes, jeg ikke skal blive klippet. Nej, er du sindssyg eller hvad? Hvis ikke at du har abonneret endnu, så skal du trykke på den røde knap. Hvorfor den røde? Man må aldrig trykke på røde knapper. Og så skal du huske at trykke på den lille klokke ved siden af, fordi YouTube, det er noget pis. Og den her video, den brugte vi. Det er vores første afsnit af vores uddannelsesserie her, som kommer i 5 afsnit. Den har vi brugt. Jamen, vi har brugt. Jeg kan slet ikke. Og hvad sker der? Prøv at kigge på, hvor mange visninger jeg har fået. Hvad er det? Det er ligegyldigt. Så går der hvad? Hvad er der gået? 3 dage. Så lægger vi en reaktionsvideo op. 4 dage. Hvor vi reagerer på den der reaktionsvideo, den her, I har set. 40.000 visninger. Lige der. Easy. Du laver en video, hvor du filmer dig selv, du ser en anden video. Fucking nemt. Jo også fordi, det er det her emne, det er jo fordi, at vi har taget sådan en god video. Vi har taget sådan en populær video. Og så ser man den. Og så ser man på andre reagerer, så vil vi gerne se vores reaktion på den. Vi reagerer master. Vi satte jo reageringsprocessen gang i Danmark. Det var os, der ligesom... Præcis, med Paradise der. Paradise. Så, nå, men prøv at høre. Det vil vi frem til i den her video. Vi vil gerne lige forklare, hvad fanden der foregår. Og fordi, at vi har en serie kørende, så ligger... Altså, er det kun en serie, vi har kørende, eller hvad tænker du sikkert? Men nej. Der kommer et afsnit af vores serie om ugen. Et afsnit kommer hver tirsdag, og så kommer der en video, bare sådan en normal video som den her, kommer der om torsdagen. Ja, præcis. Så der kommer 2 videoer om ugen. Det er dobbelt op. Det er mere anholdt. Det er 2 for ens pris. Det er 2 for ens pris. Og det koster faktisk ikke noget. Og det koster ikke noget. Du kan abonnere lige her. Like, kommenter. Altså, vores serie, den handler jo om, at vi tager ud til forskellige uddannelser og prøver dem af. Filmer vi det ligesom, ikke også? Sådan, så I kan se, hvordan det er, og sådan, så I også kan få en bedre forståelse for, hvordan de her... uddannelser, de fungerer, hvis det nu er noget, I har lyst til. Så kan man lige finde ud af, om det er det, man har lyst til at lave jo. Ja, det er jo skide godt. Vi gør en god gerning. Det er jo skide godt. Jeg er helt sikker på, at rigtig mange herude, de ikke ved, hvad fanden det er for noget. Ernæringsassistent. Hvad er det? Ja, det kan vi jo finde ud af, hvis vi følger med i vores serie. Det kan vi jo finde ud af. Den kommer måske en afsnit med ernæringsassistent. Det er jo et samarbejde med Odense Kommune, og der er sådan en små film, der sådan kører ind i busserne. Ja, det kan I se her. Ja, det kan I se. Ja, det skulle da fucking fedt. Så lige, men de hænger også rundt omkring. Ja, der kommer sådan plakater og sådan noget der. I kan lige, kan man sådan klippe plakaten ind her, ja. Hen over mig her. Ja, det kan man godt se. Ja, plakaten over mit hoved. Lige sætte den ind. Er den over mit hoved nu? Lægger vi den her og skubber den. Og vi er i hvert fald rigtig tilfredse med serien, så vi håber i hvert fald også, at I kan lide den derude. Men vi håber i hvert fald, at I har lyst til at følge med i vores serie. Der kommer 3 afsnit mere, så husk at følge med på serien. Vi kommer til at lave mega mange sjove ting. Og det bliver mega fedt, så endelig følg med. Det vil vi være mega glade for. Det vil vi i hvert fald sætte stor pris på, hvis I gad at gå ind og se de videoer, vi har lavet. Så, men der er ikke rigtig andet at se den her video. Vi vil egentlig bare lige fortælle, hvad fanden der sker, og hvad der kommer ud på kanalen. Ja, og lige sådan, hvad fanden... Og så ved hvad det er for en serie. Det er måske også lidt forvirring om. Så i hvert fald, men tusind tak, fordi I ser med på den her serie. Og alle jer, der følger med og støtter os, det er vi rigtig glade for. Det er vi super glade for. Og så håber vi... så håber jeg egentlig bare, at I vil følge med. Der kommer 2 videoer hver uge. Ellers vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med. Og så må I smide den her video et like, hvis I følger med i vores serie. Og ellers så kommer der lige kort igen heroppe, hvor I kan se det seneste afsnit, hvor vi er ude i passen børnehave. Så men tusind tak, fordi I har set med. Smid videoen et like, hvis du kunne lide den. Og så ses vi jo bare indtil længe igen. Ja, vi ses.